se. Mød mig om 10 minutter, hvis du vil have din narko. Den ligger under sengen. Vi kan spille om det. Den ligger under sengen. Men... Det ligger under sengen. Vi skal ikke spille Yahtzee. Vi skal spille russisk roulette. Hvad er det? Jeg starter. Stop. Der var du godt nok heldig. Nu skal jeg vise. To kugler. Tak, jeg skal lige om igen. Der var godt nok heldig. Nu skal jeg vise. Okay, er klar? 1. Der er du godt nok heldig. Nu skal jeg vise dig. Du er nok heldig. Ja, fuck. Du er godt nok heldig. Nu skal jeg vise dig 2 kugler. 1. 2. Nu skal jeg vise dig 2 kugler. 2 kugler. Åh, hvad er det for kugler? Det er så svært. Det er boller, ej. Okay. Der er du godt nok heldig. Nu skal jeg vise dig 2 kugler. Fuck. Prøv lige en gang til. Fuck noget lort, mand. Sådan der. Nu skal jeg vise dig 2 kugler i ansigtet. Oh yeah! Shhh, vis. Ups.